Goddag. Velkommen til Ungdomsklubben Downstairs. Jeg hedder Miley. Og jeg hedder Daniel. Jamen, vi er jo jeres klubmedarbejde hernede i Ungdomsklubben Downstairs i Christiansfeld. Vi har jo åbent fra 18.30 til 21.30. Ja, og vi er hernede for at dyrke fællesskabet sammen med jer. Ja. Vi kan lave alle mulige aktiviteter sammen med jer, og vi ser jer i øjenhøjde. Mm-hmm. Og vi er her til at snakke med jer og høre jer ad, hvad I går rundt og laver, og hvad I har lyst til at lave, så kan vi altid finde på det. Yes. Og derudover så tæsker vi jer til bordfodbold, brætspil, ja, pool og alt muligt. Og vi laver også nogle sjove aktiviteter sammen med jer, jo ikke også? I skal bare ned og hygge os. Men jo, hvis I gerne vil tæske FIFA, så er det sammen med Daniel. Hvis I gerne vil spille bordfodbold med mig, så er det så... Ej, de der bord, det er rigtig godt. Vi spiller brætspil og pool og sådan et debilspil, de har hernede. Jamen, det er bare rigtig hyggeligt hernede. Men I er glade for at komme hernede? Ja. Rigtig meget. Vi kommer her så tit vi kan. Og I kan altid komme til os, når der er noget. Og ja, og ellers så glæder vi os til at se jer. Mm. I kan gå ind på ungkundensk.dk's hjemmeside og tjekke ungdomsklubben ud. Og så håber vi selvfølgelig, at I går ind og tjekker Downstairs hjemmeside ud. Lige præcis. Og vi har også en Facebook. Ja. I kan også altid skrive til os på Messenger også og sådan noget der. Så bare lige skriv, giv et kald eller et eller andet. Spørg endelig løs. Vi er inde på Messenger. Du hedder? Jeg hedder Daniel Ungkolding. Jeg hedder Miley Ungkolding. Så der kan I finde os ind på vores Facebooks profiler i hvert fald. Vi ses. Vi snakkes ved. Kan I hygge jer? Moin! Moin!